De 4 vandpolospillere, som jeg hentydede til i starten, de er nu hoppet i bassinet her. De kommer alle sammen fra klubben Frem i Odense, og de 2 herrer, vi ser, de var med i går, da den sidste mellemrunde i Europacuppen blev spillet her i Odense. Det er kvalifikation til Europacuppen. Ingen kunne i går være i tvivl om, at Frem virkelig er i særklasse. Det ligner en blanding mellem sport, artisteri og en kamp for at overleve på det 2 meter dybe vand. Vandpolo kræver udholdenhed og hurtighed i vandet, og efter års målbevidst træning har Fremspillerne fra Odense med de hvide hætter det nødvendige fysik og viljen til at nå noget stort internationalt. Fynboerne er for tiden suverænt det bedste hold herhjemme, hvor der også er kæmpe favorit i gårsdagens kamp mod poloteam fra Aarhus. Aarhusianerne havde til lejligheden lånt Fynboernes reservemålmand Carsten Bramsen. Og om det var forvirringen over den kendsgerning, at medspillere pludselig var modspillere, eller bare magtesløshed, skal være usagt. Men bolden suste om ørerne på Carsten Bramsen i en kamp, hvor aarhusianerne kun var statister i et flot fynsk vandgalla. I langsomt tempo kan de se, hvor dominerende Fremspillerne var, og hvor let de havde ved at udspille det aarhusianske forsvar. Vi er nu i 4. og sidste periode, og i normalt tempo går det stærkt. Her er det Brian Olsen, der fik spiller Ronny Jørgensen fri, og uden besvær bringer han frem foran 38-3. Fynboernes Claus Strasbo, her med nummer 7, slutter målfesten med en scoring til 40-3, og den sejr sikrer klubben en plads i Europacuppen for pokalvindere. Undskyld, Flemming og Bettina, kan I ikke lige komme herover? Vi må mødes på halvvejen. Der er ikke andet for. Sig mig lige en gang. Nu står vi her og spiller vandpolo i et studie. Hvor stammer vandpolo egentlig fra? Nu vil jeg spørge dig først, Bettina. Ja. Og det er det bedste spørgsmål, du nogensinde har fået. Hvorfor spiller piger overhovedet vandpolo i virkeligheden? Det er jo egentlig, sådan som vi i hvert fald kender det, en mandesport. Jamen, det er en utrolig spændende sport. Det kræver utrolig kondition også. Og jamen, vi har et utroligt godt sammenhold i klubben, og det gør egentlig, at man bliver ved. Flemming, du står og fryser, så jeg må hellere få dig til at sige noget også. Din interesse for vandpolo, den stammer fra svømning også. Ja. Er det generelt for folk, at det er tidligere svømmer, som så begynder at spille vandpolo? Det er det blevet nu, fordi det kræver, at man er en god svømmer. Det tempo, man er kommet op i Danmark nu, der skal man helst være god. Der er nogle helt specielle teknikker, som vi også har set i slow motion, og vi kan se dem her bagved. Kan du forklare, hvad det er, I gør for eksempel med bolden, når I griber den med en hånd? Det, der er vigtigt, det er, at man ligesom tager kraften af bolden ved at føre bolden tilbage. I modsætning til håndbold, hvor man bare kan tage den med 2 hænder, så må vi kun gribe med en. Så fører man ligesom om tilbage og tager kraften af den, så har man den klar bagved igen. Det kan være, at vi lige kan se. Vi har Lasse og Susanne stående herovre bagved. Susanne, vil du prøve at kaste en bold herover, så vi lige kan se? Det bliver Lasse, der gjorde det. Nej, det gjorde det ikke. Og det var ved at være mig, der ramte den i stedet for. Hvor meget bruger I egentlig af tid på at træne det her? I alt en 10 timer om ugen ved at skyde på, vi er kommet op på. Men det er lidt afhængigt af, vi kan ikke få så meget tid i svømmehallerne. Så. Nu så vi frem før, I var utrolig suveræne i går, vandt med en helt sikker målscore. Hvorfor er I så suveræne? Vi har arbejdet målrettet på det. Vi har en meget professionel klub i gåseøjne, og så har vi et meget homogent hold, hvor vi har de forskellige spiltyper og mange gode teknikere og svømmer, og så alt i alt så er det sådan en god masse, vi har fået skabt igennem i mange år. Tror du, I kan noget i Europacuppen? Nu kvalificerede I jer i går. Er det noget, I kan bruge? Ja, vi kan nå langt i Europacuppen. Det drejer sig lidt om penge, for vi er stadigvæk så lille en sportsgren, så vi er nødt til at have nogle større sponsorer, for at vi kan komme ud og spille flere internationale kampe. Godt. I skal have tusind tak, og vi skal til at runde af. Vi er faktisk nået til vejs ende, og jeg skal lige finde ud af, hvilket kamera jeg kigger i. Det kan være, at jeg kigger op i det store her. Og vi tager det andet herovre i stedet for. Vi er nået til vejs ende, eller måske nærmere her til bassins ende,
TV2 Sporten er tilbage igen på tirsdag kl. 20.00 med Sport på tværs. Og på onsdag der sender vi fra kl. 18.55 direkte det spændende opgør mellem Roma og Brøndby. På gensyn og tak for i aften.